Hej alle sammen. Velkommen til den her video. I dag viser jeg min Beanie Boos collection af tøj. Okay, vi starter med Gail. Sig hej. Okay. Og så er der Chunkless. Og så er der Rusty der. Og så er der Bumper. Poppy. Jeg ved ikke, hvis den er Poppy på den her tag, hvor man kan se, at den er væk. Og så har vi Cruiser, og så har vi Slush, men jeg kalder ham for Doinky. Og så har vi Prince. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men jeg kalder hende Cobra. Og jeg tror, den der Tiggy, og det er Spirit, Atlas, Linus og Phoenix. Jeg tror, den hedder Models. Nej, ikke Models. Den der hund. Jeg kan ikke huske det, men Banky. Wait, jeg kan godt lige kigge. Okay, han hedder Meadow. Banky, og så Quowen, og så Honeycomb, og så har vi Susu, så har vi Hambone, og så har vi Woolly. Jeg har også en stor version af, Spirit, så ja, det er min collection, og jeg viser, hvem er min yndlings. Okay, så det er Slush, kalder jeg for Doinky, og så, jeg kan ikke huske, Honeycomb, Susu, og så Spirit, og så Gail, og så Cobra, og så Tiggy. Det er mine yndlings, og så viser jeg min Beanie Bellies. Først skal jeg lige sætte dem på plads. Okay, min Beanie Bellies er her nu. Jeg har en koala også, men den er mest øje. Så tag på Spirit. Er der Alex, og så er der Mitch, og så er der Mio. Og den der hul, det er bare den der sort ting er bare en hul. Tror jeg, vil jeg godt lige sætte på. Det er bare en hul. Og så her Lloyd, og så der er der Molly. Så det er alle mine Beanie Boos og mine Beanie Bellies. Så det der har den her, jeg fandt en grå en i Bog og Idé. Og de andre, ja, der er for mange. Men min bedste ven, som min BFF, har den her. Han har ikke mere, han har kun, jeg tror han har kun den her, jeg har ikke set ham i så lang tid, eller jeg har set ham. Jeg har ikke set hans bamser i så lang tid af de her Beanie Boos. Så cute, boop. Så ja, og så den der så en, der kalder jeg for Peppa Pig. Og det der, jeg tror, den der hund, så lige her, ikke? Jeg tror, det er en Labrador, tror jeg. Og så herover er der en, jeg kommer lige om det, jeg skal lige kigge på sin tag.
Så han er en... Hvorfor kigger du på mig? Du faldt. Okay, jeg sætter lige dig. Undskyld. Han er en... Okay, jeg viser det. Man kan ikke se det. Undskyld, men jeg læser det lige. I'm a strong German Shepherd. Så han er en German Shepherd Spirit. Jeg har 2 af dem. En stor version. Og jeg tror, jeg har set... Ja, jeg har set det. Jeg har lige taget noget derfra. Jeg må lige ved. Okay. Okay. Så den ligger her på plads. Så ja, det er min Beanie Boo Collection. Så det her er min Beanie Boo Torben Collection. Så vi ses. Og have en god weekend. Og sommerferie. Vi ses.